Mit navn er Jan Vadje fra Norne Insight, min danske Big Data Analytics leverandør. Min video i dag vil vise lidt omkring Datamere, hvad man har muligheder for, men især fokusere på de offentlige data og grunddataprojektet fra den danske regering. Så hvad er Datamere? Datamere er en end-to-end applikation for Big Data Analytics. Den er baseret som en self-service platform, hvor den enkelte forretningsbruger har mulighed for at lave integration, transformation, analyse og visualisering. Løsningen er baseret på Hadoop, hvilket giver os muligheder for at have ubegrænset plads, skalerbarhed og performance. Da Hadoop baserer sig på rå data, og man starter med at analysere på de rå data, så har man det, som hedder schema on read funktionalitet. Det vil sige, at den traditionelle ETL-job, som man har i en relationsdatabase i et datavarehus, det er ikke aktuelt på Hadoop-platformen. Datamere giver også mulighed for at have enterprise level governance og sikkerhed out of the box, og vi har også mulighed for at have mere avancerede løsninger som clustering, decision trees, column dependencies og også en recommendation engine. Her er en oversigt, der viser, hvordan man i Datamere kan kombinere ustrukturerede og strukturerede data. Så som eksempel her har vi jo så Datamere Hadoop i midten, og vi så henter data både fra ustrukturerede kilder, men også på webben, social media som Twitter. Hvordan du lettere og utrolig let kan hente de data fra interne løsninger, fra CRM-løsninger eller marketing automation, og du så indarbejder dem i Hadoop-miljøet og bruger den for at have endnu større indsigt i dine data, dine informationer. Offentlige data er interessante for de fleste. Allerede i dag kan man hente gratis data fra Statistikbanken og CVR-registret, men især grunddataprojektet, som det offentlige er startet med, er ekstremt interessant. Det vil levere informationer fra fast ejendom til virksomhedsinformationer, vand og klima. Og det gør jo så, at man kan indarbejde de her offentlige data ind til sine egne analyser og kombinere det for endnu bedre indsigt i data. Og fra vores side vil vi levere integration, initielt schema load og en initiel analyse af dataene. Så det ser vi frem til for Norne Insight, og synes jo, det er et fremragende initiativ fra den danske regering. Ja, fra Norne Insights side vil vi lave en app til det. Det vil sige, at for danske Datamere kunder vil man kunne gå ind på App Market. Og herinde vil der så være en grunddata-app fra Norne Insight. Så det er så simpelt som at klikke her, install på grunddata, og derefter vil man så automatisk have et grænsesnit til grunddata, og vi vil hente dataene ind, automatisk sætte rutinerne op, lave en prædefineret analyse, således man har adgang til både de rå data, men ikke mindst også nogle initiel analyse af data. Så det vil komme automatisk og gratis for de danske Datamere-kunder. Det var alt for mig i dag. Hvis I har spørgsmål til Norne Insight eller noget af det, I har set her i videoen, så er I mere end velkommen til at kontakte os.